Boys, I did it. At sige, at mit liv ikke piker lige for tiden, ville måske være en lille smule løgn. Fordi skal jeg være ærlig, så kan jeg ikke tænke tilbage på en periode i mit liv, hvor jeg føler, at alting bare er gået min retning. Mere end det gør lige nu. Som I kan se her, som I nok allerede har set på Twitter, Instagram, hvor end I følger mig. Hvis I følger mig selvfølgelig, så ved I, at jeg har fået huen på, og I så det også på Relevant Podcast tidligere. Altså, det er fuldstændig utænkeligt for mig. Det har været et så hårdt forløb, og jeg ved ikke engang, altså, jeg har engang ordene til at beskrive det, til at opsummere det. Jeg tror bare, jeg vil lade mit ansigtsudtryk tale for sig selv. Altså, jeg kan simpelthen ikke få det her smil af læberne, og jeg har bare hele dagen i går, også efter jeg fik huen på, og også bare i dag, hvor jeg bare vågnede op. Altså, jeg føler legit bare livet lige nu bare en fest. Altså, der er ikke et sekund, hvor jeg ikke går og bare... det kan være det mest random shit, så kan jeg bare gå og vibe lige pludselig, fordi... I don't know, jeg føler for det lige pludselig. Så ja, der er sikkert nogen, der har klikket ind på videoen nu og bare har hørt mig sidde basically et halvandet minut straight nu, bare sidde og tale mig selv og bare sige, åh, jeg er fucking vild, man. Prøv at se, hvor god jeg er, så hvor godt mit liv er. Det er ikke det, meningen er, okay? Jeg vil bare lige dele det ud, og jeg elsker at dele det med jer, det ved I, så jeg håber, I kan lide at høre på det, for ellers så er det måske lidt unfair, at jeg laver det her. Men i hvert fald, ja, jeg følte bare, at jeg vil lave den her opdateringsvideo, fordi... Det jeg godt så godt kan lide ved min YouTube-kanal her, det er, og specielt også nu vi laver den der podcast-serie, som er sådan en lille random ting, det vi laver podcasten, det er, at jeg deler min livserfaring, jeg deler ud af, altså ikke min livserfaring, men de ting, jeg oplever i livet, deler jeg. Jeg kan kigge tilbage på det her om 10 år og tænke, wow, det var dengang, og det var sådan, jeg havde det der, og ligesom kigge tilbage, fordi noget, jeg fortryder for eksempel, det er, at jeg ikke lavede en video efter Chelsea vandt Champions League. Det ville jeg ønske, at jeg havde gjort nu, fordi det er sådan en ting, man rigtig gerne vil kigge tilbage på et tidspunkt. Og derfor tænker jeg også, jeg tror, jeg ville fortryde, hvis jeg ikke lavede den her video nu. Så ja, altså det er ikke fordi, der er det helt store til videoen. Jeg tror egentlig bare gerne, jeg har, altså som sagt, jeg elsker at dele de her ting med jer, mine positive oplevelser, jeg elsker at fortælle jer, og det vil ikke engang være positivt, det kan også være negative ting, jeg elsker også at fortælle, fordi jeg elsker bare at komme ud med det til folk en gang imellem. Så tak, for jeg har den mulighed, virkelig. Det sætter jeg sindssygt stor pris på. Så ja, lad os sige, jamen, hvad er der sket her på det seneste i mit liv? Jamen, vi kan jo starte med, vi kan gå lige en lille måneds tid tilbage. Chelsea vinder Champions League, det var jo så fuldstændig utænkeligt. Allerede der, så tænkte jeg, wow, måske er 2021 godt over alligevel. Altså, det tænkte jeg der. Jeg ved ikke, om jeg var klar over en måned senere, at jeg ville stå her. Jeg vidste jo godt, at den her kom på et tidspunkt, men alle de ting ved siden af... Det tror jeg ikke, jeg havde turde drømme om. Jeg tror ikke, jeg havde turde drømme om at få den her på. Jeg var sikkert tænkt, nå, jeg dropper sikkert ud igen, som jeg gjorde sådan 40 gange før. Men ja, virkelig. Det starter der, og så siden der har hele juni måned bare været en stor grind. En lang grind. Der har ikke været en dag, jeg kan huske tilbage på, hvor jeg ikke har følt mig. Ikke som sådan stresset, men i hvert fald, du ved, der har lagt nogle ting i baghovedet. Nogle tanker, hvor man ikke rigtig, man kan ikke rigtig lige, bare lige sådan... Altså, kom til at tænke på noget andet. Man kan ikke bare fokusere på noget andet og slappe fuldstændig af, fordi man ved ligegyldigt hvad, så ligger den der lille ting lige og lurer. Og der føler jeg virkelig, for første gang i dag, siden hele juni måned startede, og lidt før det også endda, så kan jeg rent faktisk slå benene op og sige, I fucking did it. Så ja, allerede der, fantastisk. Jeg har i dag, for første gang i rigtig lang tid, sovet uden alarm. Jeg havde ikke sat alarm til mig også, og det var det fedeste nogensinde, for jeg vågnede op kl. 10, og jeg tænkte, nej, jeg tager sgu lige 2 timer mere. Det kunne jeg ikke gøre de andre dage, for så var jeg op kl. 10 og tænkte, nå, ved du hvad, jeg er lige så nødt til at få noget ud af dagen, så jeg ikke presser mig selv yderligere. Men her i dag, kan bare slappe af. Det er det fedeste følelse i verden. Og jeg nyder det, mens jeg kan, for jeg ved, at om ikke så lang tid, så går det løs igen, så skal jeg ud og arbejde, der skal ud og tjene nogle penge, for nu får jeg ikke SU mere. Så der skal jo arbejdes for føden, som man siger, ikke? Så det er ikke fordi, jeg bare kan sidde og tænke, ja, jeg har bare fri forever nu. Men det er virkelig en stor byrde, der er blevet, eller stor, hvad kan man sige, sådan et stort pres, der ligesom er blevet taget af min skulder nu, fordi jeg har opnået det her. Så kommer det bare samtidig med 2 andre helt fænomenale nyheder. Først og fremmest i, nu kan jeg ikke engang huske, hvilken dag det var, det har været i mandags, ja, hvor Danmark går videre
i EM mod Rusland, hvor vi vinder 4-1. Også bare allerede der. Derfor sidder jeg i trøjen i dag den dag også selvfølgelig. Fordi vi ved, hvordan det var mod Belgien. Jeg lavede min reaktionsvideo på det. Hvor jeg bare sagde, at det var forfærdeligt, at vi tabte den kamp, fordi vi fortjente så meget bedre. Og at vi så gør det. Går ud og leverer en præstation med Rusland. Går videre. Det var det største. Og jeg mener virkelig, jeg mener det virkelig, når jeg siger, at i mandags, der havde jeg min første ud af de alt to eksamener, jeg havde der. Og jeg skrev det også på Twitter, så nogen andre har nok set det. Men jeg var så ligeglad med eksamen. Det eneste, jeg kunne tænke på, det var den kamp om aftenen. Jeg kunne kun tænk på fodboldkampen mod Rusland i Parken om aftenen, om Danmark gik videre. Det var det eneste pres, jeg følte, der var i mandags. Og at vi så ender med at gå ud og levere sådan en præstation, og Belgien lige hjælper os ved at smadre Finland også. Men det er fantastisk at se Milan gå videre der. Det var, jeg har vitterligt aldrig, da AC scorede det mål til 3-1, jeg har aldrig i mit liv jublet mere over et mål i fodbold. Aldrig nogensinde. Selv ikke da Havertz scorede Champions League finalemålet for en måned siden. Der gik jeg amok. Don't get me wrong. Jeg gik amok. Men det der AC-mål, det var en helt anden forløsning. Like, jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal beskrive det. Jeg ved i hvert fald, jeg ved ikke om, altså folk har spurgt mig, om jeg kunne høre min nabo og juble også, fordi vi har boet på sådan en kollegie. Og jeg vil sige, at det ved jeg faktisk ikke engang. Fordi jeg har råbt så højt, så jeg har højst sandsynligt selv overdøde det. Og jeg kan i hvert fald sige, hvis jeg ikke har hørt mine naboer, så har de i hvert fald hørt mig. De har i hvert fald hørt mig. Så det er jeg ikke i tvivl om. Så det var bare en fantastisk fed oplevelse. Jeg elsker det. Danmark, let's fucking go. Vi vinder EM. Vi smadrer Wales på lørdag. Please gør det, ellers ligner jeg en kæmpe idiot nu. Please, man. Vi går ud og vinder det hele. Og den anden gode nyhed, jeg selvfølgelig får, som jeg også nævnte på podcasten, det er, at jeg har fået ny lejlighed. Jeg blev tilbudt den her i sidste uge. Jeg sagde ja, basically dagen efter, hvor jeg havde været ude og se den. Jeg var in love med den. Virkelig, virkelig stor fan. Og så får jeg så at vide, at svaret kommer om tirsdagen, det vil sige i går. Det vil sige samme dag, at jeg ved, jeg vil få huen på. Så med andre ord, så vidste jeg, at der var chance for, at jeg ville få to af mit livs bedste nyheder inden for få timer. Og det skete. Jeg tjekker min mobil, da jeg er hjemme ved JK senere, fordi jeg tog direkte hjem til ham for at optage podcasten, efter jeg havde fået huden på. Sådan lidt en halv time senere, det var faktisk lidt vildt. Men så sidder jeg der og kigger, går ind og tjekker. Jeg har fucking fået den. Jeg har ikke fået sendt lejekontrakten endnu, men de siger, at de sender den hurtigst muligt. Forhåbentlig ikke inden for lang tid, så kan man ligesom få det underskrevet, få styr på det. Og så kan jeg bare vide, at den 1. september 2021... flytter jeg en motherfucking ny lejlighed. Og det er selvfølgelig stadigvæk, i Odense. Og to be honest, jeg tror, der skal meget til, før jeg nogensinde kunne finde på at flytte fra Odense senere i mit liv. Det er bare her, jeg føler opvokset, og jeg er så glad for den her by. Så hey, og nu kommer JK også til. Bam, 1. september. Det bliver godt. Det bliver så fucking konge. Så ja, yeah, man. Og det sjove er, at så får jeg jo sådan to gode nyheder. Og så tager vi podcasten. Og hvad sker der så? Ja, JK og selvfølgelig også Opinji er bare to af de mest fucking geniale mennesker, jeg kender. Hvis I ikke har set det nu på podcasten, først og fremmest så vil jeg anbefale at gå ind og se det. Det er til allersidst i podcasten. Legit det sidste, vi laver. Der får jeg en af de absolut største overraskelser i mit liv nogensinde, hvor JK og Opinji præsenterer først og fremmest den her keylight, mine damer, og I kan se i refleksen faktisk lige op her bag mig. Kan I se, der sidder allerede en, og jeg har så længe gerne vil have en til. For så kan jeg have en her over til min venstre, og så en herover til min højre. Så det ligesom bliver sådan en lidt bedre belysning, for nogle gange så har jeg lidt problemer med skyggen og så videre. Det kommer lidt an på, jeg har lidt problemer med belysning, og jeg har også lidt problemer med fokus, åbenbart kan jeg se mit cam gør nu. Hallo, ja tak, let's go. Så ja, legit, at de valgt at overraske mig den her. Jeg ved, altså, det er det vildeste. Eller det vil sige, det var det vildeste i 30 sekunder. Indtil, at de viser mig den her. Et motherfucking kamera. Boys, et kamera. Sony kamera. Sindssygt lækkert. Har kostet latterligt mange penge. Også flere tusind kroner, snakker vi. Og Opinji, han vil af med det. JK vælger, jeg siger, ved du hvad, Opinji, jeg giver dig noget money for det, så giver vi det til Crafts. Man,
Jeg har selvfølgelig ikke sat det op endnu. Jeg har slet ikke haft tid til det. Jeg føler, jeg vil have den her video op med det samme, for jeg har lige nogle andre ting, der skal passes først. Men det her kamera, når det kommer op og sidder, når jeg får sat det op. Oh my days. Det kommer til at blive det vildeste nogensinde. Jeg har altid drømt om at have sådan et kamera her. Og at jeg bare får det. Jeg tænkte, at det er en eller anden dag, hvor jeg har mange penge, så går ud og køber et. Nu har jeg det bare. Kylderfrit. Ja. JK, Opinji, hvis I ser det her. Jeg fucking elsker jer. I er fucking legender. Og jeg har sagt F-ord rigtig mange gange. I'm sorry, jeg ved ikke, om I kan høre, jeg er rimelig hype. Så ja. Ja, det, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige til det her. Det er bare det vildeste. Og sådan, hver gang jeg ser kameraet, det ligger bare lige her på min hylde. Hver gang jeg ser det, så minder det mig bare lige om, hvor ekstremt det er, faktisk. Hvor mange muligheder det giver mig fremadrettet. Og når det kommer til at op og stå, specielt når jeg flytter i den nye lejlighed, kan få lavet mig et ordentligt setup, ordentligt baggrund, og det hele bare spiller. Altså, jeg ved ikke engang. Det er for sygt. Så jeg er skudt til de to, selvfølgelig. Jeg skulle til at sige, der lå link i beskrivelsen til dem begge to, men jeg ved ikke, om det er så meget værd at lægge beskrivelse, altså et link til Opinji i beskrivelsen, fordi han var stoppet med at uploade. Og det er faktisk rigtig trist. Altså, jeg ved ikke nogen gange, om folk tror, jeg joker med det, når jeg bare siger, det er trist, Opinji stopper. Det kommer faktisk virkelig trist. Så ja, yeah, it is what it is. Men så kan jeg selvfølgelig, som jeg kunne sige, jeg kan carry on the legacy. The draft, der skal laves drafts med det her, mand. Der skal laves drafts med det her. Hej sammen og velkommen til episode 1539 af Food Draft. Let's go. Opinji is back. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver lige nu. Men anyways, som altid, så føler jeg også, nu har jeg siddet og hypet mig selv op og fortalt, hvor mega fedt mit liv ser ud til at være lige pt. Men jeg føler også, at jeg vil bruge den her video. Jeg håber, at der er rigtig mange af jer, der stadigvæk ser med. Fordi det her, det føler jeg faktisk er det allervigtigste ved den her video. Det er også, at det her, den her hue her, den er ikke bare lige sådan blevet opnået. Den er bare ikke bare lige til for mig. Det var ikke bare lige sådan, jeg startede og tænkte, to år, let's go, lad os komme videre, lad os få det overstået. Mm-mm. Jeg startede på den her, på uddannelsen HF, tilbage i 2017, hvor jeg var der i et år. Jeg blev smidt ud i starten af andet år, på grund af for højt fravær. Og når jeg siger for højt fravær, så mener jeg ikke, jeg havde måske lige 15-20%. Nej, prøv med 60. Ja. Og jeg vælger så, start op igen få måneder senere på enkeltfag i stedet for. Som stadig er HF, men der tager du bare fagene hver for sig i eget tempo, så at sige. Det kan du selv bestemme sådan set. Og det går godt det første halvår. Gennemfører fagene, som jeg har valgt at tage på det tidspunkt. Tænker, vi kører videre. Vi fortsætter. Let's go. Og så går der et halvt år på de nye fag. Og så vælger jeg så i december 2019. Vælger jeg selv dengang at droppe ud. Så der dropper jeg så ud. Og på det tidspunkt, at sige, at jeg følte mig, fordi jeg følte mig som, altså at sige, som jeg følte mig som en fejltagelse, er måske lige voldsomme ord at bruge, men jeg følte i hvert fald, at jeg ikke, jeg følte ikke, jeg var god nok. Jeg følte ikke, min plads i verden var berettiget, fordi det var sådan lidt, altså min tanke på det tidspunkt var, jeg kan ikke engang klare en HF, så jeg er ikke god nok. Jeg hører ikke til her. Det var det, jeg tænkte, straight up. Og det er forfærdeligt, jeg tænker sådan. Og der, hvis der er nogen af jer derude, der tænker sådan, jeg har virkelig, virkelig ondt af jer. Og det er svært at tage det her fra en, der ikke aner, hvem du er. Men det er corny as fuck at sige det her. Men du er meget mere værd, end du tror. Og det går for alle sammen. Og det er ikke bare noget, jeg skal sige. Det er noget, jeg har lært personligt på egen hånd gennem det her forløb med HF. At jeg har selv gået og følt, som sagt, at jeg var lidt en outsider, jeg ved ikke, om det giver mening, men sådan, I ved, det der med, at jeg har ikke følt, at som sagt, at min plads har været berettet, altså, jeg har ikke rigtig følt, at jeg har hørt til her nogle gange. Jeg har aldrig nogensinde tænkt på at tage mit eget liv. Det kunne jeg aldrig drømme om. Men der har været nogle gange, hvor jeg tænkte, jeg kunne så godt bruge en pause for livet. Igen, ikke at forlade verden, men bare at lægge mig til at sove i et halvt år, og så lige pludselig vågne op igen. Og så kunne man sige, okay, nu er jeg på igen, nu kører vi igen, for nu havde jeg fået lov til bare
at slappe af. Så ja, det, på det tidspunkt, det var sådan lidt en hård periode, fordi jeg var sådan, jeg vidste godt, hvad jeg ville med mit liv. Eller jo, jeg vidste godt, hvad jeg ville. Det var det her. Det var det, jeg vidste. Men hvordan skulle jeg nå det? I don't know. Jeg tænkte, det må være et spørgsmål om tid. Og for some reason, helt tilfældigt, så vælger jeg sgu alligevel, på trods af det, give det sidste skud. Sommeren 2020 starter op. Og et år senere, efter det forløb, så sidder jeg her. Jeg sidder her den dag i dag, boys. Jeg fik hun. Jeg kom igennem det. Og ikke nok med det, jeg kom igennem det med rigtig, rigtig god manér, fordi min karakter heldigvis også har været rigtig fornuftig, for at sige det mildt. Og det er ikke fordi, det handler om, og det, please ikke tage det på en forkert måde, fordi om du har bestået HF med et snit på 12, eller om du har bestået HF med et snit på 4, altså, begge ting er så flot. Så, altså, fucking godkendt. Specielt, hvis man har udfordringer. Som jeg for eksempel har haft. Og der er nogen, der har andre udfordringer. Nogen har faglige udfordringer. Nogen har mentale udfordringer, som jeg har. Alle har deres egne problemer. Alle har et eller andet, der holder dem tilbage i hverdagen. Så ligegyldigt, hvordan du kommer igennem HF'en. Bare det, at du gør det på din egen måde. Det er det, der tæller. Så det er ikke fordi, jeg siger, at min karakter gør mig til bedre end nogen andre. Det er ikke det, det handler om. Jeg siger bare, at det viser, at for mig personligt, at jeg alligevel lavede et comeback, jeg kunne være bekendt. Altså det her med, at jeg kom tilbage, efter jeg for et år siden sad og tænkte, jeg har ingenting værd. Hele livet, altså livet bare noget lort. Jeg gider ikke det her mere. Til at jeg et år senere kan stå og tænke, wow, jeg er nået hertil. Ved hjælp af kun min egen indstilling og min egen evner og min egen motivation til langt om længe at gennemføre det her. Så det er også derfor, at når jeg er så stolt over noget så simpelt i nogens øjne måske som min HF, jamen så er det også fordi, at der ligger 4 års rigtig hårdt arbejde bagved. 4 års blod, sved, tårer. Måske ikke lige blod. Der er faktisk ikke noget blod overhovedet. Men sved og rigtig mange tårer er der blevet lagt i det. Jeg er ikke bange for at indrømme, at der har været mange nætter, hvor jeg har grædt mig selv i søvn. Fuldstændig. Det har været 4 år, hvor jeg er blevet smidt ud en gang. Selv har været at droppe ud en anden gang. Og alligevel står jeg den dag i dag. Så det her for mig, det er ikke det her med at sige, jeg klarer en HF. Det er det her med at sige, jeg overkom mine personlige udfordringer. Og jeg opnåede et mål, jeg havde sat for mig selv. Et mål, som jeg flere gange i løbet af hele forløbet tænkte, jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal opnå det. Og derfor er det så stort for mig, det her. Så ja, og det leder mig som sagt også lidt til min overordnede pointe, det her med, at jeg ved selv, hvordan det er at gå med mentale udfordringer. Jeg ved selv, hvordan det er at gå med at måske føle, som sagt, man ikke rigtig passer ind. Og man føler ikke, at man er god nok. Man føler, at man er alene. Går og kæmper med nogle ting, hvor man tænker, hvorfor kan jeg ikke bare være lige så god som de andre? Altså, jeg så mine venner fra den der HF-klasse, jeg startede på. Jeg så dem jo, efter de gennemførte den på de der 2 år, hvor jeg op og sige tillykke til dem. Og jeg stod også og tænkte, hvad er det, der gør, at jeg ikke kan stå der sammen med dem? Hvad er det heroppe, inde i mig, der gør det? Og det er et godt større spørgsmål at stille sig selv, fordi det er rigtig godt at blive klog på, men det kræver også, at du har mod på at handle på det. Fordi hvis du går og kigger på dem og tænker, jeg vil sgu ønske, jeg også kunne være lige så god som dem, jamen så nytter det ikke, at du bare tænker, nah, whatever, og går hjem og græder over det. Eller det gjorde jeg sådan set selv. Det er ikke det, der er problemet, men du skal også gøre noget ved det. Du skal være klar på at ville gøre noget ved det. Og det var det, jeg gjorde. Jeg valgte at opsøge en psykolog, og lad mig bare sige det sådan her, det har været en af de bedste beslutninger, jeg har taget i mit liv. Det har været op til psykolog, absolut. Jeg er blevet så meget klogere på mig selv, på mine egne begrænsninger. Altså der, hvor jeg virkelig har mine problemer. Da jeg startede hos hende, der tog jeg ikke indrømme over for mig selv, at jeg er en person, der stiller rigtig høje krav til mig selv, og meget, lægger meget pres på mig selv. Og det er svært for mig at tilfredsstille mig selv.
Det, da hun sagde det sådan i starten, min psykolog der, så var jeg sådan, det ved jeg nu ikke. Og nu står jeg et år senere og tænker, ved du hvad, hun har fuldstændig ret. Og det har jeg bare lært at indse gennem mit forløb der. Så jeg håber, at jeg derude og sidder og lytter med. Og måske har, og det er ligegyldigt, hvad problemet er. Det er ikke fordi, at det er ikke fordi, at problemer skal være det samme som mine. Det kan være med hvad som helst. Fagligt, mentalt, hvad end det er mentalt. Der er så mange forskellige ting. Det vigtigste er bare, at jeg opfordrer jer til at søge den hjælp. Snak med jeres forældre, venner, gå til jeres læge, se om I kan få en henvisning. Tag selv kontakt til en psykolog. Altså, det kan sagtens være et eller andet privat. Du vil sikkert være med en henvisning eller noget som helst. Det, altså, og så se, hvor det bærer hen. Og sidst men ikke mindst, så ved jeg har sagt det her før, mine DM's er åbne på Instagram. Jeg gør så meget ud af at svare jer alle sammen, som jeg kan. Hvis der er nogen af jer, der har skrevet tidligere, og jeg ikke har svaret, så er jeg virkelig, virkelig ked af det. Så er det fordi, jeg simpelthen har overset det, eller at den eller anden årsag, det skal jeg ikke kunne forklare. Men mine DM's er åbne. Så hvis der er noget, jeg har lyst til at skrive om og komme ud med, så skriv til mig. Please, vil I godt love jer, I skriver til mig. Fordi jeg skal nok, jeg siger ikke, jeg kan helbrede eller noget som helst, men jeg skal nok bare lytte. Jeg skal nok bare lytte til jeres problemer og komme med det svar, jeg nu kan. Fordi jeg er jo heller ikke kvalificeret. Jeg er ikke egnet til at skulle kunne hjælpe med sådan nogle ting, men for det meste, så er det en start bare at kunne fortælle folk om de problemer, man har, og komme ud med det. Og så samtidig opfordrer jeg til at gøre noget ved det. Og lov mig, at I ikke ender der, hvor jeg heldigvis ikke endte. Hvor det var, at man synker til bunds, og måske endda ender med at tage sit eget liv. Det håber jeg ikke, der er nogen af jer, der sidder herude, der ender der den dag i dag. Og hvis I nogensinde sidder på randen til og føler, at det måske det, I vil, så vil jeg have, at I tager kontakt til mig på Instagram. Hvis I, jeg skal da ikke gøre det til krav, men hvis I føler, det kunne hjælpe, så synes jeg, I skal gøre det. Fordi så er jeg lige her. Så ja, det var sådan set bare min overordnede pointe. Det var lidt sjovt, fordi vi gik fra 100 let's go på toppen, og så til hernede. Men det er også fordi, som sagt, jeg føler, at det faktisk var min vigtigste pointe. Fordi det er det, jeg har lært med den her. Det er simpelthen, at jeg er blevet så meget klogere på mig selv, og jeg har lært så mange ting om mig selv, og jeg er så glad for, at jeg gennemførte det, og jeg er så stolt over mig selv. Og jeg håber også, at jeg, der sidder derude, kommer til at opnå altså den samme følelse om jer selv, som jeg har opnået med det her, på et eller andet tidspunkt i jeres liv. Så ja, here we are. Der står selvfølgelig krav tilbage på, og jeg har valgt at skrive herinde i skyggen. Jeg ved ikke rigtig, om man kan se det, men der står faktisk, kan man se det ordentligt? Der står faktisk her, never give up, som I kan se lige der. Fordi det er det, den her symboliserer for mig. Det er never give up. Tro på det. Og som I kan se, in the end, så endte det jo rimelig godt alligevel. Så ja, det var mine overordnede pointe. Og jeg føler faktisk, at jeg godt kunne tænke mig at lave flere videoer af dem her. Fordi mental helbred er noget, der betyder rigtig meget for mig, fordi jeg har selv haft problemer med det. Jeg har selv kæmpet med det. Jeg kæmper stadig med det. Jeg har ikke kureret noget som helst, bare fordi jeg har opnået det her. Det er ikke, jeg prøver at fortælle jer. Jeg siger bare, at ved at jeg valgte at søge hjælp, ved at jeg aldrig gav op, så betyder det også, at jeg sidder her den dag i dag, og kan vise det her frem, og kan føle den her succesoplevelse, og være på toppen. Og jeg håber virkelig, at alle jer derude, på et eller andet tidspunkt, på en eller anden måde, også får den samme oplevelse. Specielt hvis det er, I går med nogle problemer, som jeg er svært ved at håndtere. Så ja, det var sådan set bare det. Ja, det var en, det tog en drejning. Det tog en drejning. Men jeg håber også, at I har set med til det her, for det var faktisk det vigtigste for mig at fortælle den her video her. Så ja, overordnet set, life's good. Og hvis det ikke er, så skal det nok blive den dag, hvis man er villig til at kæmpe for det. Så ja, det var min pointe, ordentligt pointe, og så ses vi forhåbentlig meget snart til mange flere videoer, fordi lad os sige det sådan, jeg kommer til at have meget, meget fritid nu, det betyder selvfølgelig flere YouTube-videoer, så let's go. Anyways, boys, tusind tak fordi I har set med, virkelig, kæft jeg elsker jer, hver eneste en af jer, fordi I sidder her og lytter med, og giver mig den her platform, og til alle jer, der har skrevet tillykke,
I er fucking fantastiske. Så ja, tusind tak for det, boys. Virkelig. Jeg kan ikke takke jer nok. I er de bedste, og det sætter jeg utrolig stor pris på. Så ja, andet altså, jeg kan sige en tusind tak, fordi er I som alle sammen. Hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til vi ser mere. Og vi ses.